Betrækket på jeres studenterhue er jo tageligt. Det vil sige, at det både kan tages af og på. Når jeres betræk skal tages af, så samler I studenterhuen, tager betrækket af. Når I skal have betrækket på igen, så samler I studenterhuen, tager betrækket ind over på front og bag til. Skubber studenterhuen ud. For at sørge for, at betrækket sidder helt korrekt, så skubber I det på plads hele vejen rundt. Sidder kokarden ikke lige for. Samler I igen studenterhuen, og så skubber I den ind på plads. Sådan skal jeres betræk se ud.